har YouTube, jeg har selv downloadet Millennium også. Om Mikkel til hans computerparty, som jeg jo var ved i dag. Hvor er der egentlig at sælge ved? Det er den første mod, jeg viser på YouTube. Jeg har en anden video, jeg har en, der ikke tror jeg ved, hvor man kan se den. Ikke engang så er det mange. En, tror jeg. Eller flere, der har set den, men de er ikke live. Ja. Men det kunne være så godt, hvis der var nogen, der bare gad at like, og der var nogen, der kunne finde den, og der var nogen, der gad noget. Ja, jeg vil gerne give jer noget pis og noget lort. Men mangler ikke særlig meget, nej. Det gør jeg nemlig ikke, vel? Det var så fucking selv, der skal. Yes, så kan jeg sælge det. Yeah, jeg fik sådan noget der. Hvad helvede skal jeg bruge det til? Dirt. Lol. Cobblestone. Ja, det er sgu en god landsby. Oj. God landsby, ikke? God landsby. Nej. Dårlig landsby. Mikkel, du er stadigvæk. Nej. Men Mikkel, ham sidder jeg og snakker med. Han har også lige fået YouTube-kanal og alt sådan noget. Dag. Dag. Altså hører man lige sådan en lidt grim dreng, der sidder og taler. Hvad helvede er det for noget? Hvad? Men jeg sagde, at du skulle forstyrre mig. Jeg er spooky. Ja, han er spooky totalt. Nå, han er gay. Det var den bare ikke, det der vel. Men det er min anden video, hvor jeg er med mods. Yeah! Jeg er så glad for, at jeg har fået den, fordi at det er bare verdens bedste mod. Det var meningen, jeg ville have mange colony, men den gider jeg ikke alligevel, fordi at det er bare sådan en table mod. Sådan en bøsse en. Det er en homo, der gider have den mod, det går. Ej. Man er nice, selvom man skal bare have en mod, som er nice. Det går, Mikkel. Du har lige fået 20 mini items. Før der var du ikke nice, fordi du havde ingen mod havde. Der var jeg læge. Ja, du er rigtig læge, Mikkel. Det får jeg tit at vide. Det var det. Jeg vil faktisk bare spare op til en masse penge, så jeg kan få købt nogle gode ting og sager her. Fordi at penge, det er godt, fordi så skal man købe ting. Og jeg skal have sådan, jeg kan lave en af de der underlige smooth block der, eller hvad det nu hedder. Jeg kan huske, hvad det hedder. En eller anden underligt hedder det. Gå nu væk, din fede wow. Det er hende der solen der, jeg skal købe, jeg tror. Det er ikke dig? Cider-æble. Gider sgu da ikke have cider-æble. Helvede. Hvad fucking fanden skal jeg bruge det pis til? Hvad skal jeg bruge det til? Brug cider-æble til. Ved du hvad? Nu kan jeg ikke sælge. Jo, kom tilbage i huset, ja. Jeg venter på dig. Jeg venter på, at du kommer tilbage. Så skal jeg sgu i gang med vingerne. Yes, you come back. Nu kan jeg købe sådan noget der. Oj, jeg ser. Men jeg sparer ikke op til sådan noget pisse, ikke? Jeg får motherfucker op til hvad? Hvad sparer jeg op til? Mikkel, hvad sparer jeg op? Men det jeg skulle heller ikke. Dødelig. Så er der hjælp i en klein. Sådan der. Væk. Gider ikke have dig. Pittebæk. Du render også rundt og slår dyr ihjel. Nej, det her skal være et byggeri, tror jeg. Skal du det? Yes. Det er et byggeri her, Mikkel. Ja, Mikkel. Det hørte du mig, hva? Mikkel, hva? Hørte
måske være byggeri. Ja, Emil. Ja. Men Emil, du ved du godt, at du elsker pik, ikke? Ved du godt det? Og Emil. Mhm. Ja, Emil, det vidste du godt. Det vil jeg bruge på mig selv. Jeg skal kraften have en økse. Ikke også, Mikkel? Jeg skal krafte et af mig med at have et økse. Og det er politiet nu siger farlig, siger brænderen. Hej, det. Så, tror ikke så. Nej, jeg skal bruge min økse op på det pis. Hvis I nogensinde får den her mod, ikke, så sig lige til. Og så må I meget gerne lave video sammen med mig. Meget gerne, det vil jeg meget gerne have. Så jeg kan få nogle flere subscribes, I må meget gerne hjælpe mig. Fordi jeg er helt newbie til det her, det er Mikkel også, ikke om Mikkel? Du er også helt newbie til det her. Ja. Ja. Men jeg ved ikke. Det var bare for at fortælle og vise lidt om modden. Modden. Og så viser jeg, hvordan man skal starte med at gøre i hvert fald. Det gør de i starten at gøre sådan her, synes jeg. Det vil jeg ved. Ja. Så det vil være godt, hvis man starter med at gøre sådan her, og så finder man sådan en fed killing, hvor man kan sælge. Eller man kan sælge til... Ja, projekt Kyrie og det. Og forresten sådan, det er en fransk mod. Eller hvad det nu var. En fransk Det er en mod. spansk mod. Nej, det er fransk. Det er derfor, den hedder Millionær. Nå, men så Pico. Det er ham der, han hedder Gilman Wilfred Mate. Oh my gosh. De guldige, ja, hinanden. Din so, hvor er du henne? Nå, du er gået hjem. Okay. Ja. Jeg skal sælge. Det der. Undskyld. Undskyld. Skulle jeg gå ind og afbryde jeres lille privatliv. Jamen, YouTube, det var faktisk det, tror jeg. Mikkel, ved du mere om modden? Ej. Okay, men så er det faktisk det. Ej, YouTube.